Hvordan går det, knægt? Det går sgu meget godt. Jeg har sat op i sengen uden stok, så der er der fremgang. Jo, og hvor fanden skulle jeg ikke kunne det, mand, din hele røv? Hvad skal det sige? Jeg siger, hvorfor skal jeg ikke sidde op i sengen uden stok? Oui, monsieur. Jeg er fra Islands Brygge. Er du det? Nå, ja. Der har du også meget godt. Yes, sir. Ja. Hvordan går det, knægt? Jo, velkommen. Så speak to me. Nå, det er da godt. Der er de skide i Islands Brygge. Det vil jeg skide på, mand. Ved du hvad jeg skal nu? Nu skal jeg kraftedeme drikke noget vodka, mand. Oui, monsieur. Ja. Frank, mand. Op i røm med dig. De er skide frank, mand. Du kan jo ikke tage frank alligevel. Hvad filen er det med dig, sømand? Nå, der kommer jo dans, jo. Nå, ja. Si, senor. Jeg var professionel soldat nede af en cola. Der sagde de sgu ikke noget til mig. Nå. Der sagde de sgu da ikke noget til mig. Nå, det er da godt. Hvad fanden skulle de sige? Det kan være, at det er fransk, eller spansk, eller italiensk, eller dansk, eller noget som helst, mand. Det vil jeg sgu da ligeglad med. Hvad skal det sige? Jeg var jo professionel soldat, jo, ikke? Nå. Jeg er nede af en cola og spiller idiot dernede, mand. Nej. Jo. Nej. Jo. Nå. Nu er det så. Men der sagde det, ved du hvad, det eneste, jeg vil have fat i, der var min kammerat, ikke? Han fik en kugle på panden, ikke? Jeg vil skide på, hvor mange kugler, der var om ørerne på mig, mand. Det eneste, jeg skal have fat i, det var ham der skød min kammerat. Så knaldede han hans hoved mod en sten, du. Nå. Ja, 3 gange. Nå. Er du død, mand? Nej. Du er død, ja. Så jeg havde været ligeglad, jeg har fået en kugle på panden. Det rager mig en skid, mand. Det var jeg bedøvende ligeglad med, mand. Hvad skal det sige? Det var jeg ligeglad, jeg har også blevet glad. Ja, det skal jeg da på. Ja, det kan det vist godt. Ja, det gør jeg. Fandme krogløjer. Jo, men jeg skal bare lige have fat i ham der. Fordi min ven, han blev jo dræbt jo. Han fik jo Cuba. Jeg så, hvem han var, ikke? Jeg skid på, at kuglerne fløj og børne på mig op i røven med det, så. Jeg skal bare lige have fat i ham, så slår jeg ham igen. Og så kan det kraftedeme give mig en kugle på panden også, men op i røven med det. Jeg skal bare lige have fat i ham, det er gutten der. Hvad skal det sige? Ja, altså ham gutten der som min ven ihjel. Nå. Ikke? Nå. Jeg skal bare lige have fat i ham, ikke? Nå, det er da godt. Op i røven med det. Og jamen, jeg går i en kugle på panden, det vil jeg sgu da skide i det, mand. Jamen, jeg fik også fat i hjemme, så smadrede jeg mod en sten, mand. Hvad skal det sige? Jamen, mod en sten? Jeg tog hans hoved, mand. Og så smadrede jeg mod en sten 3 gange, mand. Så var han færdig. Nå, det er da godt. Ja. Oui, monsieur. Ja, der er de skide franskmand. Jeg vil skide franskmand noget, mand. Hvad skal det sige? Ja, franskmand. Jeg vil skide franskmand noget, mand. Så når blærerød op i røven med dem, mand. Oui, monsieur. Ja, der er de monsieur og alt sådan noget pis og lort. Jeg vil skide dem noget, mand. Så skal du stoppe. Skal jeg stoppe? Jeg vil sgu da skide franskmand noget, mand. Så når blærerød, mand. Hvad filen er det med dig, sømand? Sømand? Det kan godt være, at jeg har været sømand. Det er kraftigt med mange år siden, mand. Hvad skal det sige? Ja, det er da mange år siden, jeg har været sømand. Ja, men jeg sejlede. Jeg sejlede på Sydamerika. Nej. Jo. Nej. Jo. Det har du aldrig været, mand. Hvad skal det sige? Har du været i Sydamerika, da? Yes, sir. Yes, sir. No, sir. Let me, baby. Yes, sir. No.
Hvor kom vi fra? Hvad? Hvor kom vi fra? Det ved jeg sgu da ikke. Det er dig, der ringer til mig. Hvad kommer du fra? Hvad skal det sige? Vodka. Si, senor. Nå, nu er smagen sige. Kom på det. Oui, monsieur. Steger de monsieur, mand. Jeg vil skide de fransk noget, mand. Du kan ikke sige andet end monsieur, mand. Kan du ikke sige noget på fransk, så? Oui, monsieur. Ja, Ah! det er hængerøv, mand. Du kan ikke sige skide andet end monsieur, mand. Yes, sir. Ja. Det er jo ikke fransk for helvede, mand. Hvad skal det sige? Jamen, det er da ikke fransk. Så skal du stoppe. Hvad? Hvem skal stoppe? Si, senor. Sige, senor, ja. Nå, så kommer staten. Man har spoleret min forretning. Det ved jeg sgu da ikke. Det er jo dig, der har ringet op, mand. Hvad skal det sige? Ja, så vidt jeg ved, så er det kraftigt med dig, der har ringet op til mig. Det er sgu da ikke mig, der har ringet til dig. Det er fuglunge, mand. Jamen, hvad fanden vil du spørge om, mand? Hvordan går det, knæk? Det går bedre nu. Jeg kan så op i Stenghus Dog, så der er fremgang. Hvad skal det sige? Jamen, jeg kan jo sidde op i Stenghus Dog, jo, så er der fremgang. Nå, det er da godt. Ja. Fordi jeg har haft det af helvede. Hvad skal det sige? Det ved jeg ikke, men jeg kan ikke rejse mig næsten. Det er helt råd, mand. Jeg gider ikke at høre mere med dig. Ja, jeg vil heller ikke forstyrre. Nej. Hold dig munter.